goddag. Hej bror, hej bror. Ved du hvad? Jeg har været ude og købe en ny køleskab, det har jeg bagover trailer. Og det er næsten fejlfrit, altså. Det er måske på enkelt ramme, skræmme og rister, så er lidt værd i, men jeg har prøvet, og det virker. Det virker fuldstændig perfekt. Jeg har givet 5.000 for det, og det var fandme billigt. Jeg startede med for lang tid, men så fik jeg det for 5. Jeg synes nemlig, det var billigt. Indtil videre, jeg skal lige ind forbi en tankstation. Jeg skal lige have noget benzin over vognen. Det er godt, fordi den bruger meget benzin, den her. Jeg har glemt godt nok også så snor til at binde køleskab fast med, men jeg regner måske med, at det virker. Nå, men hvad er det hvad, vi snakker lidt ved med Rømmåtter. Ja, hej Måtter. For helvede. Der er noget galt herude nu, altså. Det går altså godt med det her med køleskab. Altså, hvad fanden? Hvad siger du? Skal vi have altså? Jeg kan fandme med ja, altså. Det er jo udvalgt godt, det er ikke heldigt. Jeg ved godt, at jeg ikke kan lide altså. Jeg har jo ham med ryg med han er det brug sovs og knogler. Det giver jeg alt det altså. Jeg vil også sige, at nu skal vi så ned her igen. Nu kører vi ned. Ups. Hvad fanden var det? Nej, jo for fanden, han er vist at køleskab vogn bag det. Ja, goddag, Marter. Ved du hvad? Jeg glemte lige, at skulle jeg have noget med hjem fra byen af. Nå, hvad siger du? Grønlandkål? Nej, ved du hvad? Jeg vil ikke få noget andet der til aften, men jeg synes at jeg giver det grønlandkål. Det er sådan en grødagtig lav. Ja, hvad siger du? Han er i vores hund, den er klippet vores hund. Hvad fanden snakker du om? Men du er der slet ikke det der. For satan i helvede. Hvor fanden ved jeg ham igen, som kommer over med mig. Jeg er hjemme lige på med 0. Det er vist rigtigt, ikke også? Men det er hjemme på med 0. Nej, for fanden, da du var sgu da i køleskab. Men glemte sgu da fuldstændig. Nej, nu skal der vist falde 500, fordi... Nej, for helvede. Undskyld, Morten, men jeg glemte sgu da lige at have køleskab over hver hel. Hvad helvede, ikke også? Nej, der var sgu lige dyr deroppe. For fanden, der var køleskab nu igen, der var. Jamen, du skal så lige bakke lidt, da. Du skal bakke noget mere. Mere! Du skal bakke noget mere. Nej, hvad laver du? Hvad fanden laver du, mand? Hvad laver du? Nej! Nej, må du få fandme galt over det der. Nej. For helvede. Jeg sagde, du skulle bakke din idiot. For fanden. Se nu her. Se nu min lov. Satans. Du vil ikke give 5.000 for det skrabbe. Du er ikke ski, vel? For fanden. Din egen skyld. Du skulle have en fejl og skulle bakke. Jeg sagde, du skulle bakke. Ja, du skal ikke køre frem med din idiot. Med til idioti. Måtter bliver galt nu. Nej, nu må jeg lov til at fryse nu også her. Hvis du var der... Satan. Se nu der, nu er nok fået i bul. Lort. Så er der et gammelt lort, mand. Goddag, Morten. Det er Bjarne. Hvad er det, jeg har et problem? Det var blot på grund af Svend. Han sagde, at jeg skulle pakke hurtigt, så bakker jeg hurtigt. Så... hold da din kæft, din idiot. Det var sgu da dig, der sagde, at jeg skulle bakke for jeg sagde, du skulle bakke, ja, og så kører du frem med din fucking idiot, mand. Jeg kan sgu da ikke gøre for at være kommet med den smut med. Nej, men det er det. Til at det er køleskab, det er altså... Det går en møg i stykker. For helvede. Jamen, Bjarne, din idiot. Det er sgu da ikke mig, mand. Det er da dig, mand. Du er galt for mig, gas og alt muligt. Det er kraftigt da min skyld. Det er sgu da dig skyld, din idiot, mand. Skal du have nogle flader, eller hvad? Skal du have flader, hva'? Ja, skal du have flader, hva'? Må du for helvede. Nu kører jeg snart galt over det. Jeg gør i en bil. Jeg vil køre. Bjarne, hvad laver du? Er du fuld? Jeg laver ingenting. Er du skal hjem til Måtter nu? Jeg skal hjem til Måtter. Du bliver rigtig glad, du smager køleskab. Men for helvede, det er køleskab, altså. Køleskab, det er... Hvad fanden sker det for mig, laver? De er både en pisse tørre nu, altså.